I dag skal vi se på en opstilling, som ligner den, vi kender fra tavle 8 i lektion 17. Opstillingen består af to D-flipflops og to NAND-gates og et brugerinput. Vi har de to D-flipflops her realiseret som en 74-163-kreds, som også kan bruges som digital tæller, men i det her tilfælde udelukkende bruges som almindelige flipflops. Så har vi en 74-08, som er en AND-gate. Og endelig så har vi en 7404, som er en simpel digital inverter. Grunden til, at vi skal bruge den, er, at vores 7463 ikke giver os de inverterede Q-signaler. Opstillingen, som jeg har bygget op her, er identisk med den, vi kender fra tavle 8. Og den grønne ledning, som jeg rører ved nu, det er vores brugerinput. Ser vi på tilstandsdiagrammet på tavle 8, så kan vi se, at der er tale om en sekvensmaskine, som har fire tilstande. A, B, C og D. Og brugerinputtet bestemmer, på hvilken måde vi betjener de her tilstande. Hvis brugerinputtet er forbundet til GND, sådan som det er tilfældet lige nu, altså et digitalt nultal, så vil tilstandsmaskinen altid gå til tilstand A, og der vil den blive stående, indtil brugerinputtet ændrer sig. Tager vi vores brugerinput og flytter hen til VCC, altså et digitalt ettal, det er det, jeg har gjort nu, så vil tilstandsmaskinen gennemløbe sekvenserne A, B, D og C i den rækkefølge. Og jeg har forbundet to af lysdioderne hernede til outputsene Q1 og Q0, og så har jeg forbundet trykknapperne til klokken, således at hvis jeg trykker en gang på den her knap, så svarer det altså til, at jeg klokker maskinen en gang. Og trykker jeg nu på knappen, vi kan se, at vi starter i tilstand A, som er Q1 lige med 0, Q0 lige med 0, trykker på knappen. Nu kommer vi til den tilstand, der svarer til 0,1. Det er tilstand B. Trykker på knappen igen. Nu har vi begge lysdioderne tændt. Det svarer til, at vi er i tilstand D. Trykker endnu en gang, så er vi i tilstand C. Og endelig returnerer vi til tilstand A. Jeg kan også sætte kredsløbet til at klokke sig selv. Det har jeg gjort nu. Og vi ser, at vi gennemløber den velkendte sekvens B, D, C, A, B, D, C, A. Vi slukker lige for den automatiske klokning igen. Sætter jeg nu brugerinputtet til at være 0, så skal maskinen gå til tilstand A, og der skal den blive stående lige så længe som brugerinputtet er 0. Og jeg bruger bare den manuelle klok, så jeg trykker en enkelt gang på knappen, og vi kan se, at vi går direkte fra tilstand D til tilstand A, altså ikke noget med at gå via tilstand C, som vi normalt ville gøre. Og trykker jeg igen på knappen, kan vi se, at der sker slet og ret ingenting. Vi bliver stående i tilstand A. Lige indtil jeg er der, flytter brugerinputtet hen til VCC, og vi kan se, at vi får den velkendte sekvens.